Stiv, lad nu være. Lad nu være til video. Stiv, så stopper jeg, hvis du tager video. Ja, det stopper, så du stopper, så han får stå. Jeg lægger det ikke ud nogen steder, bare for at jeg noget at grine af. Ej, det var højt, det er sjovt. Det ser for sygt ud, hva'? Det er en god battle, jeg gør ikke, hvad det ikke kæmper. Nu er det her tandsigt. Nå, det er sygt, det er ikke klogt. Han røg tilbage her. Du røg meget tilbage. Det findes der på Hej, over med solen. Ja, det var ikke. Du var på bjergetinger, så er det ikke stå. Det var en fejlrøg ned i, der var meget, der kastede ned i. Du tog min noget, og nu bjergetinger, jeg tog lige stå noget for noget. Noget for noget. And the rest is dust and water, which you will not Ej, det gør ikke. Det lover jeg ikke. extremely good patient. Det er noget for noget. Så bare jeg rigtig tør lige. Ja, det er bare griner, der sidder og se, så kan I se nogle optagelser. Men jeg lægger det på Facebook, er det ikke bare roligt? Facebook på mit, det var jeg virkelig. Du ved bare, nu er det desperat nu efter den stol. Hallo? Han er desperat på den stol der. Bare sådan noget. Jeg bliver ved. Nej, det gør du ikke. Du skylder mig noget i år. Jeg skal ikke tage mig til stolen her, mand. Nå, der er ikke meget, der tog fjernsyning. Nej, men det skal du, fordi du sad sådan noget fuck lort. Så er der ikke meget godt at sige med dig, da du sidder i stolen. Altså, Frede er en stor mand. Ja, så må du bare lade stolen. Hvad? Du må bare lade manden få stolen. Nej. Du må vente til at rejse. Jeg ved ikke, hvad det er, det der sige-shit. Han er bare svedig, når han kan du bare se det der måde lige så langt, der er kavet. Det var nice. Fuck lige udenfor, jeg ved ikke, hvad du prøver, men... Det er der, jeg prøver at finde noget, hvad fanden jeg kan... Det er jo, der er bedst situation lige her. Ready, han Så jeg kan komme væk med den der, de der små bøssefinger. Jeg kan komme væk med de der gamefinger. Det er ikke rigtigt, men... Det var lige før, det var lige før, han røg op. Bare pas på glasbordet, der står de der mor. Men han nåede at opfatte. Men lige før, det er jo ikke nok, jo. Det er godt. Han er faktisk svedig. Helt våd ved benene. I får brændt nogle kulør. Jeg er ikke svedig endnu i hvert fald. Det er sådan en kong. Når jeg ser det i den kamera, det ligger nu. Er det god til at defende den stol der? Jeg er sgu rigtig god til at finde ham, bro. Han vil bare ikke ud. Han vil bare Jeg ikke kan ud. ikke få lov til at lave noget. Jeg kan ikke få lov til at lave noget submission på, fordi så smadrer i stolen. Det skal du ikke. Jeg kan låne fra en anden, da du stod der til siden, så han rev mod armen. Det smadrede du på ham. Lige præcis, så jeg kan ikke komme til. Altså, ikke så godt, ja. Nej, det er ikke jeg også. Der er en stol lige der, mand. Nogle underlige positions, jeg er i. Hvad holder stadig med stolen? Er der stadig i stolen? Er der stadig i stolen? Jeg får nogle optagelser, hvor jeg ligger sådan her på mit gulv. Det ser for vildt ud.
Så er du fandme en plat. Hvad? Så er du fandme en plat. Så er jeg sgu da fandme til. Lad os finde på, det skal væk med de her glas her. Men jeg er ligeglad for det. Nu kan jeg glas. Så giver du stolen, hvis du er bange for glasene? Nej, du skal ikke nok være. Nej. Nej, det er bare mere på din fod. Men så må han jo så må han give slip på stolen jo. Det var ikke min fod, der kommer til skade, hvis det glas går i stykker. Det er stadig mit glas, så jeg kan stadig... Ja, det ved jeg godt, men det er jo ham, der siger op så. Jeg kan ikke om det. Jeg tænker bare over, at jeg ikke smadrer mine ting. Det kan jeg nok godt forstå. Ja, men så må Det er sådan, der gør, at jeg giver ham måske med stol. Pisse lige med mig. Jeg er ikke ligeglad med alt, men han bliver nødt til at flytte. Sådan på. Lad dig fred få stolen. Han lader den prøve at indse det. Han har ikke fundet den. Lige nu er jeg ikke med at vente den. Jeg er ikke med at vente den lige nu. Bare du ikke smadrer stolen, så smadrer den også. Nej, men altså nu har jeg den jo også. Næsten. Han ligger ned lige nu. Når jeg rejser den op i også, så sætter jeg mig. Jeg siger bare, du ikke smadrer den. Det vidste du rejser den op. Hvis du rejser den op, så kan den i stykker være det. Det er jo dig, der er skyld, der er noget med at smadre. De halvt det siddende, det er dig, der flår den. Ja, Det gjorde jeg. Da du havde stolen, så gjorde jeg ikke så meget umage for at smadre ting for at få dig væk fra stolen. Så det er jo din skyld, hvis der går nogle stykker. Jeg prøver også der. Ja, det er ikke meget, der går efter. Jeg lå der sidde i den der, fordi jeg ikke kunne gøre noget negativt. Den eneste, du kunne gøre med smadre. Det er sindssygt godt skrættet eller hvad nu her. Hvad? Det går helt galt, det der, bare. Fuldstændig. Ej. Ej, fred. Nu passer du. Nu har du noget at sige knæk. Stop. Men han sidder ikke i. Nej, men nu er det for sindssygt. Det er for sindssygt. Der var jo Det er smadret du smadrer det over, når du smadrer det. jeg kan se, han sidder ikke. Jeg har mine ben imellem. Nej, men nu må I stoppe. Slap ned en stol, okay? Slap ned. Han skal også på arbejde i morgen. Han smutter på et tidspunkt. Du skal nok få den igen, Alex. Slap nu af. Psykopat, mand. Du har en pumper bare i hovedet på dig. Prøv at slappe af, mand. Rolf, mand. Det skal knække alt muligt, mand. Og du vil stadig ikke stoppe, hvordan du sagde, mand. Det skal knække alt sådan noget. Prøv at rejse. Det er jo Fred, der bliver nødt at holde fast i den, ikke? Så er bare gå væk fra ham. Jeg lå også dig. Det er noget af det, jeg gør, ikke det, der sker. Det er Fred, der holder fast i Det den. er dig, der skulle han er ikke, han er. Ej! Okay, så lad os stopper.